Alt, hvad du holder fast i dig. Tanker, følelser, vrede, sorg, utryghed, gammelt nag, ophidselse og deslige. Det skal bearbejdes og herefter slippes. Hvis du holder fast i det, er du nødt til at gentage det. Det er en del af jordens skole. Så det første, du skal gøre, er at tilgive. Herefter skal du frigive, og dernæst give helt slip. Nogle gange er den person, man stadig er vred på, ikke længere i live, men det er der også råd for. Denne lille øvelse viser dig, hvordan du kan tilgive. Det er let nok, men du er nødt til at mene det. Sæt dig godt til rette, læn dig godt tilbage og luk øjnene. Forestil dig den person, det drejer sig om. Se dem for dit indre øje, og herefter siger du, vi prøvede virkelig, men det virkede ikke. Lad os rive kontrakten i stykker. Og se herefter dig selv rive kontrakten i stykker og smid den væk. Så siger du til personen, jeg tilgiver dig, jeg frigiver dig, jeg lader dig gå. Du går din vej i kærlighed, jeg går min vej. Vi behøver ikke at være forbundet mere. Processen er færdig, frigivelsen er forløst. Du har fjernet det gamle og gjort plads til det nye. Du kan gentage processen lige så mange gange, som du ønsker.